Fremad, fremad. Ja, det er godt set. Så ind på midten. Bertil, husk nu, du er den bagerste. Oj, hvor er det flot! Flot det der, drenge! Flot sparket, Noah! Ud med den, Bertil! Jeg er igen her. Ja, det er godt, Florian. Bliv ved. Rigtig, Florian. Godt, Bertil. Det er frækt spillet! Så er det hjem, Mathias! Kom, Bertil, det er dit, Bertil! Godt, Bertil. Det er godt, Florian. Det er godt taget ned. Hey. Mathias, kig på bolden. Godt, Noah. Fordi han ikke så det. Godt sparket, Mathias! Så flot! Ja, ham der bliver slut med, fordi jeg så på den anden side. Bertil, der er tid til at finde en mand alle sammen, Rød! Lidt frem, Mathias! Lidt fremad, Mathias! Nora, du har ikke Ud i nogen. din side! Du kan se, hvor presset de er, Nikolaj. Kan du se det? Jeg har næsten ikke nogen spilmuligheder, fordi de står presset. Ja, kom igen, Bertil. Så er det hjem, Rød! Florian, kom! Løbe! Op igen, Mathias! Kom, Bertil! Kom, Bertil! Ja, det er rigtigt! Fløj, Stop! Mathias, stop! Nej, men den anden er Nej, jeg tror, jeg så så... ikke Mathias med floden. Ja, jeg tror, det er sådan noget. Jeg tror bare, at han... Altså, det var bolden, de rammer, så det er han ned imellem. Det var bolden, der rammer. Bertil! Bertil! Aflever bolden tilbage til gul! Sådan, det er godt, Mathias. Godt, da, Mathias. Sådan det skal være. Rigtig Bertil. Okay, det er godt ting. Godt forsøg, Noah. Ja, det er flot. Det er flot. Det er okay. Det er okay. Kom igen, Noah. Det er godt spillet, Noah. Bertil, der er tid til at finde en mand. Kom, Bertil! Noah, du har ikke nogen. Bertil! Nikolaj. Bagerst. Bagerst, du har hele tiden. Nikolaj, hele tiden ham på tiden med. Spiller Bertil. Han er ikke så i det der. Lidt længere tilbage, Nikolaj. Hej, Nico! Kom igen. Godt forsøg. Du stod bagerst, Nico! Ej, det er godt spillet! Højre, der. Rigtig flot, Mathias. Florian, næste gang så råb på ham. Mathias, vi går ned som bagerst. Nico, du går over i venstre. Og vi er i gang, Mathias. Kom videre, Nico! Godt, Thomas! Rolig! Det er rigtigt, Nico. Det er din side derovre. Nora, kom! Godt, Inge. Spil.
Så du den aflevering, han lavede op i linjen? Med det andet ben. Nå, det var højre ben, han lavede den der med. Det var flot. Det var det. Godt kald, Florian! Kig op! Det er din Yilmaz. Yilmaz! Godt spillet! Ej, hvor er det Det er godt set. godt spillet, Yilmaz. Jeg tror ikke, målmanden var helt med på, hvad der foregik. Hvor startspilleren skal bare spille lige så spillet. Det er nogle gange, så flytter man bare. Det er også okay. Peter, så det godt det der hjørne, jeg lavede til Floren. Ja. Så lige skæg. Godt sparket, Nikolaj! Så var det hjørne igen. Så ikke. Mathias, husk du bagerste. Mathias, du bagerste. Kom Nikolaj, dæk en. Det er godt set, Yilmaz. Det er din, Mathias. Det er din, Mathias. Godt spillet, Mathias. Det er fandme godt. Flot, Florian! Flot, du kalder! Rigtig flot! Nico, det er godt set. Jeg ved godt, jeg ødelægger hans koncentration ved at gøre det der. Han er godt nok hurtig til at hakke Jeg målspark. synes lige, han skulle rose sig, at han kalder, fordi... Det er godt, Det gør det Mathias. lige. Det er rigtig flot. Nikolaj, dæk en spiller. Dæk ham, ja. Og dæk ham, Nico. Floren, kom. Bertil, husk nu. Kom videre, Bertil. Ja, det er rigtigt. Bliv ved. Kom, bliv ved. Bliv ved, Bertil. Det er godt kæmpe. Bliv ved, Bertil. Bliv ved. Der er en, der slår hovedet her. Bertil.